Nå, så er vi her igen. Så er vi her igen, ja. Den står på liften. Siden sidst, der har vi lavet nogle små ting, som I ikke lige har set det hele af. Vi har blandt andet lavet noget til, hvis maskinen vælter, så er alt det, der løber ud af karburatoren, og hvis der kommer noget ud af gearolie og noget ud, det løber i en beholder. Det har vi lavet, det sidder på den. Vi har haft skjolden monteret lige løsligt for at lidt skære i den, så det passer. Så nu tænker vi, at de skal være med til, at vi monterer dem rigtigt. Det er sådan lidt det, der er sket, siden I har set med. Kan vi lige prøve at se den der overløbsbeholder, Kent? Ja, den er lige her. Det er sådan set en indsugningsforstærker, vi har lavet om. Ja, og jeg tager lige en lille lampe. Sådan, nu kan vi se den. Sådan, det er jo ikke lige det, den er lavet til sådan en indsugningsforstærker, men vi synes, det var lidt sjovt at bruge den i stedet for. Mange de bruger sådan en Polini-målebær, det er også fint. Vi vil bare godt lige prøve at lave noget. Lige prøve at lave lidt andet tjek på det. Og så har vi bare sat en benzin her i bunden til at åbne. Hvis der nu kommer noget i en, så kan det løbe ud, ikke? Altså, når man... Meningen er jo, at det ikke skal løbe ud på banen, så man skal gøre det, når man holder inde. Og så er der lavet en slange op, som den så kan trække vejret i, op i kassen. Ja. Men det er simpelthen så, den kan, hvad skal man sige, kan ånde egentlig. Ja, det er det. Og den sidder jo så højt for, at væsken selvfølgelig ikke kan løbe ud af den. Ja, ja. Fed. Så jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang med at montere nogle skjolde. Ja, jamen lad mig ikke stoppe dig. Kør. Ja, kan jeg lige finde de skjolde? De er her. Ja? Det er her det hele. Du har snydt lidt. Ja. Up. Ja, det var nemt. Det var bare... Den er også blevet skåret lidt af i enden her. Når det er til ond og... Ja, den skal vi faktisk bruge nu, så det bliver dig, vi kommer til at vente. Her er det der, vi har lavet. Vi har simpelthen bare pillet kabel af, og så sat sådan en stang på. Så når sædet er lukket, så trækker man bare ud af den der, så lukker det op. Og den kommer til at sidde gemt under den her op. Fed. Det er detaljen, det er detaljen. Hold op, det ser fedt ud med den der bagend. Hvad for en bagend? Nå, men det skjold, der lige sidder inde. Ja, jeg tænkte også, dengang jeg satte de skjolde, tænkte jeg bliver nødt til at lave det der også. Fordi det ser træls ud. Du ved, de der billige skruesæt, vi har til PGO. Dem der, hvor der er 10 clips og 10 skruer. Ja. Kan du ikke lige finde skrueren sådan? Jeg tror, vi ikke får det her ridset alt for meget. Nu vil vi lige få det med alle. Kenneth Touch. Den er fint. Det er til lige nusses, når det er sat på. Ja. Det skal være god på ting. Hvis man er sådan en, der godt kan lide at pusle lidt på sin scooter, så er sådan en mock-off-flud her, den er altså værd at investere i. Ja. Nu bliver det egentlig sjovt at se, hvor nemt den er at få på den stilleforstærker, hva'? Det har vi ikke prøvet med skjolde på. Ja, nej, og maling på. Den infamøse stilleforstærker. Custom build. Hvad vi skal have lavet, så den kunne skille sig på midten, hva'?
Det er nok været lidt nemmere. Har du ikke svejseren? Jo. Der er aldrig nogen, der er der. Kasper, hva' Kasper? Ja. Det var fedt, at så lige blev lavet en plade her til mig. Ja. Der havde vi jo talt om at lave den i carbon, og der er faktisk mange, der er nogen, der har spurgt til det inde på YouTube allerede. Og hvad vi ellers burde lave i carbon, og dyt. Ja, vi er gået væk fra det carbon der igen. Ja. Vi synes ikke, at... Det er for nemt. Dybest set er det vel egentlig, fordi det er hammergiftigt at arbejde i, og det er faktisk ret svært, fordi sådan noget rigtig carbon, det er så porøs. Vi har noget til at sidde på vores dragster. Ja. Og så var vi oppe og kigge lidt på det, og det er også fedt, det er slet ikke det. Men så blev vi bare enige om, det måske ikke passer ret godt ind på den her. Så finder vi lige på noget andet. Altså, du kan sige lige nøjagtigt, hvad du vil, men jeg synes, den er blevet rigtig fin, den stilforstærker der, Kasper. Jeg har aldrig sagt det. Jamen, Ken, så var det bare noget med noget sideskjold. Bare. Hvis du ikke holder med at sige det, ikke? Nu det skal være, ikke? Det skal det jo. Du brugte sådan en 2-komponent lim. Hvis du skulle have sat det på derhjemme, så kan det godt være, at jeg kørt ned i byen og så købt en limpistol til en 20'er. Tror jeg. Det er ikke så nemt at samle, når man har skåret det halve skjolden af. Så kan man ikke gøre det, ligesom man plejer, når det... det var godt, vi satte det gitter der i, var. Ja. Det var en god idé, Kasper. Tak. Ej, det var noget, vi nåede frem til i enighed. Jamen, det var og vi havde heller ikke så lidt meget gitter fremme og prøve, og størrelser og farver og dit og dat. Det gitter her, det fås i et væld af farver og i 2 forskellige tykkelser, størrelser. Huller på maskerne, størrelser. Ja, Der findes den grove og den fine. Vi har gået med den grove, fordi vi er nogle grove drenge. Jeg synes i hvert fald lige, det var det, der var pænest. Ja, det ser der jo bare totalt fag ud med.
Ja, den lyder rigtig sådan. Kæft, den er kig på gassen, selvom den ikke lige er der helt. Nu kan den starte. Der er nok lige lidt små ting, vi skal have lavet. Vi skal selvfølgelig have den indstillet. Det kan man godt høre, når man står og giver gas. Den er ikke hurtig nok på gassen, og vi har ikke engang tjekket dysen i karburatoren. Det er det samme historie, som vi har gjort de sidste 2 gange. Så der er noget indstilling. Det kan vi selvfølgelig godt gøre noget af inden. Ja, men det er også sådan lidt... Ja, det er nemmere, når han... Hvorfor gør det? Ja. Altså. Men jeg tror, vi skal have den sænket lidt i forgaflen, som vi snakkede lidt om. Den er lige høj nok. Ja. Så har vi gang i nogle flere små ting. Vi er blandt andet ved at få lavet et nyt sæde til den. Og vi er i gang i noget med nogle stafferinger. Det kommer nok først med i næste afsnit. Ja. Ja, jeg tror, vi når det. Vi skal nok nå det. Hvis vi er så heldige, at der ikke bliver ved med at være frostvejr, så er vi også færdige med at rulle og alting til rulledagen. Den skulle helst være færdig, Ja. så den står 100% til rulledagen. Det er jo hvad vi satser på. Altså worst case, det er, at den ikke bliver rullet på rulledagen. Men den kommer stadigvæk til at stå færdig. Ja. Men lad os nu se. Ja, ja. Der er stadigvæk lang tid til. Men er det ikke bare det, Kasper? Vi kan det ikke gøre så meget mere. Nej, vi kan ikke rigtig. Vi står bare her. Ja. Dagens afsnit var sponsoreret af Roost. Like, kommenter, subscribe ind på vores YouTube-kanal. Og så ses vi bare næste gang. Ses, ikke? Ses, moin. Stay tuned.